Jo, nu satte du lige alle på råber. Jeg havde noget bare. Jeg ved ikke, hvad jeg filmer du mig endnu. Har du ikke mandslange? Der var en banko nede i bordet. Nej. Det er det, du sagde lige før, du gerne ville. Nej. Hvis du gør det først, så gør det med. Nej, jeg gør det. Så når du gør aldrig nogensinde med at gøre. Nu har du sagt, du gør det lige bagefter. Nej, det er sådan, jeg gør. Men jeg er ikke lige så dum som jeg vil. Du har sagt, du gør det lige efter ham. Jeg er ikke så meget, den aftale. Du ved, det gør det så hårdt. Det er ikke smart, det går hjem. Jo. Hvad? Det er ikke hans spor. Nej, det er jo stort. Nej. Du har sagt, du gør det lige efter ham. Ni får øl på. Jeg kan godt gøre det. Hvorfor er det så sjovt, jeg gør det? Nu har han da gjort det et par gange. John, nu skal du også gøre det. Så lægger jeg kraft i min krop, jeg ikke kan prøve fanden. Det er dårligt sted, det er slet ikke kraft. Det er dårligt at sidde på bordet. Det er ikke flere. Det er dårligt. Klar nu. Ja.